Der er en årsag til, at salg tager tid. Fordi der er simpelthen 3 forskellige stadier, som dine kunder skal igennem, før at de rent faktisk beslutter sig for, om det er lige præcis dig, de skal købe af. For det første, så skal de lære dig at kende. De skal finde ud af, hvem er du? Hvad er det præcis, du sælger? Og hvordan giver du det, som du sælger? Hvis du nu er underviser eller behandler, så vil folk gerne finde ud af, jamen, hvordan modtager jeg en undervisning af dig? Hvilken form for underviser er du egentlig? Og er du behandler, jamen, så vil de gerne finde ud af, jamen, hvad er det for en behandling, og hvordan giver du denne her behandling på? Det er det første, de prøver at finde ud af, når de ligesom møder dig på sin vej ude på internettet. Det kan være på sociale medier, det kan være dit nyhedsbrev, det kan være på din hjemmeside, din YouTube-kanal. Det kan være mange steder, hvor dine kunder finder dig. Så det er det første, de ligesom skal finde ud af, inden de overhovedet beslutter sig for noget. Når de så finder ud af, okay, det er sådan, hun er, hende her, og det er denne her måde, jeg modtager det her produkt på. Det er denne her måde, jeg får undervisning på, det er denne her måde, jeg får behandling på. Det næste, de så ubevidst skal finde ud af og skal lande i, det er, kan jeg overhovedet lide dig? Kan jeg lide den her kvinde? Er der sådan et energimæssigt match imellem os? Kan jeg lide den måde, hendes stemme er på? Kan jeg lide den måde, hun taler på? Kan jeg lide den måde, hun ser ud på? Det er sådan helt ubevidst psykologiske ting, som der foregår inde i dine kunder, inden de køber, som de skal gøre op med sig selv og lande i, inden de beslutter sig for at købe af lige præcis dig. Den næste ting, din kunde skal lande i og lige skal gå og reflektere lidt over og undersøge lidt omkring, det er du overhovedet til at stole på? Kan du overhovedet det, som du siger, du kan? Og kan du give det, som du siger, at du giver? Modtager jeg som kunde rent faktisk det, som du lover mig? Får jeg det for mine penge, som du skriver eller siger, at jeg gør? Det er den sidste ting, din kunde gør sig tanker omkring. Så der er jo ikke noget at sige til, at det her med at sælge, det er altså ikke bare lige noget, du gør overnight. Fordi først skal dine kunder finde dig, og så skal de igennem de her 3 følelsesmæssige stadier, før de overhovedet begynder at købe. Jeg vil komme med en lille eksempel. Min virksomhed, tidligere virksomhed, jeg har den stadigvæk, den er lige på pause lige nu, Human Angels in Training. Der kan jeg huske, at jeg startede med at brande mig. Det vidste jeg ikke dengang, det var det, jeg gjorde, men det kan jeg se her bagud, at det var det, jeg gjorde. Jeg startede med at brande mig. Jeg startede med storytelling. Det vil sige, at jeg var godt klar over, at jeg skal ikke begynde at sælge med det samme. Helt ubevidst, så var jeg godt klar over, at folk skal lige lade mig at kende. Folk skal lige finde ud af, hvad er det, jeg sælger, og hvordan er det, jeg sælger det. Og finde ud af, hvem er hende der Luna overhovedet for en. Så det, jeg gjorde, og det er også lidt det, jeg gør nu. Det, jeg gjorde dengang, og der vil jeg bare lige sige, at inden for 6 måneder, der havde jeg omsat for 1 million kroner. Altså det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Jeg har ikke engang prøvet at tjene så mange penge i hele mit liv. Så det var virkelig, virkelig vanvittigt. Og jeg kan huske, bare da jeg havde fået de første 100.000 kroner ind på kontoen, var jeg sådan helt, jeg følte mig fuldstændig millionær. Det var så vanvittigt. Jeg siger ikke, at det på nogen måde kommer til at ske igen, og jeg har heller ikke kunne gøre det siden, men det skete. Og det jeg gjorde, det var netop det her med branding og storytelling, og jeg solgte ikke noget i de første par måneder. Og det vil sige, at det jeg gjorde, og det der kan være en god idé at gøre, det er det her med, du skal give, før du sælger. Og jeg ved godt, der er rigtig mange derude lige nu, der siger det her med, at vi skal stoppe med at give, og vi skal tage penge, og vi skal lave de her minikurser, og vi skal ikke lave freebies, fordi så tiltrækker vi kun de her mennesker, som bare vil have noget uden at købe noget af os. Det vil jeg bare sige, det er en stor fed løgn. Altså, I'm sorry to say it. Jeg kan lige så godt sige det direkte. Prøv at høre her. Det er ikke rigtigt. Selvfølgelig kan der godt være nogen, som sidder derude, som måske ikke har råd til at købe af dig,
og som så tager imod det, de kan få, og måske aldrig bliver en kunde. Men ved du hvad? Selvom det ikke bliver en kunde, så kan de blive en rigtig god fortaler for dig. Fordi jo mere at de modtager fra dig, selvom de aldrig nogensinde lægger penge i din butik, så vil de begynde at tale om dig. De vil begynde at fortælle om dig i deres netværk. De vil begynde at henvise til dig. De vil fortælle om de ting, de har modtaget af dig. De vil begynde faktisk at give de her 3 stadier, inden de overhovedet har mødt dig. Altså inden andre har mødt dig. De vil begynde at fortælle, hvem du er. Det vil sige, at din kunde begynder faktisk at lære dig at kende, inden de overhovedet har mødt dig. Ud fra den her fortælling, som de her mennesker så også fortæller om dig, jamen så vil de måske også kunne begynde at kunne lide dig allerede, eller i hvert fald finde ud af, kan jeg lide den her person, eller kan jeg ikke? Og ud fra denne her persons fortælling, som aldrig ligger penge hos dig, måske, så kan det allerede være, at de også begynder at stole på dig, fordi at det er en anden person, der anbefaler dig. Så denne her fortælling om, at vi ikke skal give noget gratis, gratister er der nogen, der kalder dem, fordi så tiltrækker vi gratister. Det er der altså ikke noget, der hedder i min verden. Det vi skaber, er et netværk af mennesker, der lærer os at kende, og begynder måske at fortælle om os til andre. Og det vil vi gerne, altså trust me, det vil du gerne, for det er jo starten til salg. Og salg tager tid, og det må gerne tage tid, især hvis du gerne vil have loyale kunder, som fortæller om dig positivt til andre, som anbefaler dig til andre, fordi de har set, hvad du kan via det, som du giver dem gratis. Hvad det er, du giver gratis, det skal du selvfølgelig selv bestemme. Ikke? Der er mange måder at give gratis på, og der er ikke en eller anden formel. Vi kan ikke sætte det på en formel, fordi alle virksomheder er jo ikke ens. Og især virksomheder som vores, som handler meget om dig som person, hvor det jo ikke kun er virksomheden, vi skal kigge på, men også hele, hvad kan man sige, alt hvad du har med dig, men også hvordan du fungerer på, hvad har du af overskud, hvad har du af energi, og hvem er du som person. Der er jo flere ting, der spiller ind i det her. Så det jeg vil med den her video, det er bare at sige, det er okay, at dit salg tager tid, for der er nogle stadier, dine kunder skal igennem. Det er den ene ting. Den anden ting er også, at det er okay at give gratis og hjælpe gratis, selvom at der er folk, som så aldrig nogensinde køber af dig, så lover jeg dig, at de vil være med til at tiltrække kunder, som kommer til at købe af dig. Så ro på, tag det stille og roligt, keep up the good work, og vær ikke bange for at give gratis, og vær ikke bange for, fordi du ikke sælger noget. Jeg er sikker på, at det nok skal komme. Selvfølgelig kan der være ting i din virksomhed, du har brug for lige at få kigget på, om det selvfølgelig er det rigtige, du deler de forskellige steder, så folk rent faktisk lærer dig at kende, kan finde ud af, om de kan lide dig eller ej, om de kan stole på dig. For det er primært det, som hvad kan man sige, det du deler skal indeholde. De skal kunne finde ud af de her og lande i de her 3 ting, for at nå til stadiet, hvor de køber. Så måske kig på, når det er, at du deler på sociale medier, når du sender et nyhedsbrev ud, prøv at kigge lidt tilbage på alt det, du har delt frem til nu. Dem, der kommer forbi din profil, dem, der tilmelder sig dit nyhedsbrev eller ser dine YouTube-videoer, får de faktisk et billede af, hvem du er, og hvordan du underviser, eller hvordan du behandler, kan man faktisk få en føling med, om man kan lide dig eller ej. Hvis du for eksempel aldrig laver videoer, som jeg sidder og laver her, så kan det jo være lidt svært at finde ud af, om man kan lide en person eller ej. Det kan selvfølgelig måske godt lade sig gøre på tekst også, men hvis vi kun kan læse på tekst, man kan ikke høre tonen, man kan ikke se kropssprog. Der er mange ting, der går tabt, hvis ikke at du laver de her videoer. Kan du følge mig lidt i, at, og jeg ved godt, det kan være svært at lave de her videoer, men ved du hvad? Altså, practice makes perfect. Ikke? Altså øvelse gør mester, så nogle gange så handler det også bare om at komme i gang. Fordi vi er nødt til at hjælpe vores kunder til at lande i de her 3 ting, de skal igennem, for at de når til det der køb der. Så prøv at kigge dit content igennem.
og se om kan man faktisk nå igennem de her 3 stadier, ud fra alt det, du har delt frem til nu. Så kan det være, at du får svaret på, om hvorfor du måske ikke har solgt noget endnu. Det var lidt herfra. Ha' en god dag.